demokrati er skod for mig. Demokrati er nogle gange ganske besværligt. Det er absolut den mindst ringe styreform, vi kan opfinde. Mindretallet må også have lov til at stemme. I visse tilfælde noget meget godt, og i andre tilfælde noget meget dårligt. Demokrati er besværligt, men nødvendigt. Demokrati er, når man har respekt, ligesom alle de andre. Det er sådan, vi afgør de store ting, og kun de store ting. Demokratiet, det er til for folket, og ikke omvendt. Og det tror jeg, politikerne i Danmark, de skulle tage at lære ret hurtigt.